Goddag og velkommen til denne lille præsentation her. Vi fortsætter igen uh, vores lille rejse sammen med uh, iCam Live Pro her. I dag er det omkring indstillingerne, vi uh, skal gå noget igennem. Vi starter helt tilbage fra uh, installationen af programmet og så indtil vi uh, får programmet installeret. Vi kigger lidt på priser. Og hvad der ellers er af små ting i denne omgang. Men velkommen til denne lille præsentation igen af ICAM. Lille er lille, det er som man tager det. Men vi prøver at tage det herfra. Icam Live Pro, hvad er det? Det snakker vi lidt om i del lidt ICAM, det bruger man til at streame med. Man kan lave videopodcast. Man kan... Æh, altså lave livestreaming med det også, Æh, podcastprogrammer programmer man kan optage med det, Æh, til en grad kan man redigere i det, eller så er der en direkte adgang, Æh, man også kan betale et abonnement på til at få redigeret sin video direkte fra Æh, iCam, der kan lægges grafik på, Æh, ligesom I kan se her med tekster, Æh, rammer og hvad man ellers Æh, kunne finde på at, at lave. I kan prøve. Det er noget man kan downloade naturligvis. Det er et program der ligger på din computer og det er for Mac only. Og da det kun er til Mac, så er jeg nødt til at sige til dem der skal lave det her eller dem der har lyst til at lave det her og sidder med en Windows PC, så skal de bruge enten det der hedder OBS broadcast eller et program der hedder VMix. Det er bare lige en oplysning til alle Windows-brugerne, men altså det her er ICAM Live Pro, det er til uh, uh, mac computer only. Så uh, man kan få en gratis uh, prøveversion på 14 dage af ICAM Live Pro, og det kan man få, hvis man følger dette link, uh, der er her i uh, boksen. Men uh, jeg skal nok skrive uh, linket ud i uh, kursusmaterialet, og der hvor uh, den her video kommer til at ligge. Så I kan se, hvor I kan gå hen for at få øh, fat i en øh, 14S øh, gratis prøveversion af, af iCam. Og så lige øh, til en oplysning. ICAM, det kræver øh, Mac OS øh, fra øh, det, der hedder 10.14. Og så er vi helt tilbage i 2018, september 2018, øh, da øh, Mojave øh, udkom. Og det var altså det, som hedde Mac OS øh, 14 og øh, det skal være enten den version eller en nyere version, øh, man kører på sin pc. Hvis man øh, kører den nyeste version lige nu, så er det øh, et øh, styrsystem, der hedder Sonoma og det er 14.4, øh, der er den nyeste version lige i øjeblikket. Så øh, hvis man har øh, en nyere computer, kører 14.4, så er der i hvert fald ingen problemer, og det er der så heller ikke tilbage til 2000. Icam e er øh, kendt for, at deres program kan bruges så langt tilbage som overhovedet muligt. Men øh, der bliver flere og flere ting koblet på. Øh, vi får øh, integreret Zoom på et tidspunkt i år, så øh, der er en masse ting, der gør, at der måske stilles lidt større krav til den PC, man sidder ved. Men øh, Mac-only, og det er altså Icam e Live Pro, det giver en masse muligheder. Først skal vi lige prøve at se, hvordan man installerer uh, programmet her. Og der skal jeg lige have fat i min browser her også. Og så uh, sætter man den adresse ind, som jeg skrev før. Og uh, når man uh, går ind på den side, så kommer man ind på ICAM, uh, ICAMs hjemmeside. Og hvis man scroller lidt ned her, så er der et uh, download link. Så downloader man uh, filen uh, til sin uh, PC. Uh, og når filen den er downloadet til pc'en, så installerer man den, og installerer programmet ligesom man normalt vil gøre på en mac computer Der er ikke noget specielt i det her, når installationen den er færdig, så er man sådan set klar til at starte selve programmet op. Så der er ikke det store uh, om hej i det her med med ikm. Det er sådan set nemt nok at have med at gøre når først man kommer i gang. Men installationen, hvis du er vant til og du har brugt det før. Så har du nu en downloadet fil i overførsler i den map, der hedder overførsler på din Mac computer. Og så kan du installere den øh, direkte derfra. Så er der pakker og priser. Øh, alt efter øh, hvad man gerne vil, så er der muligheder. Hvis man øh, gerne vil fortsætte efter de 14 dage gratis øh, prøveperiode, så er der øh, mulighed for det også. Øh, men så skal man til at betale for det, og der er to øh, muligheder. Der er det, der hedder standard, og det, der hedder pro, og vi tager dem lige øh, en af gangen her. Øh, Standardpakken, den øh, koster 20 dollars om måneden, øh, hvis man vil betale månedsvis. Øh, og i danske kroner, der giver det cirka 140 kroner, hvis man øh, bruger en øh, dollarkurs på øh, 7 kroner. Den er lidt under i øjeblikket, men 7 kroner, så går vi ikke helt galt i byen. Så 140 kroner det er prisen, øh, som den ser ud lige nu. Og det er så perfekt til dem, der gerne, vil, som der står på engelsk, Det er perfekt til dem, der gerne vil lave øh, live videoer, og vil være øh, klar til at lave øh, kreativ øh, branded content, altså øh, kreativ øh, indhold til sin kanal, eller hvad det nu er man gerne vil, så øh, er det her jo en meget fin mulighed for at komme i gang med det. Standard, den kan igen købes øh, denne gang til 16 dollars om måneden og fordi jeg lige øh, synes at det er lidt øh, morsomt fordi jeg havde glemt at øh, der er lige to øh, udgaver her det her det er hvis man betaler en gang om året så giver det en øh, dollarpris på 16 øh, om måneden det vil sige at man øh, på et år skal betale 1344 kroner øh, forud så har man betalt for et helt år øh, i det der hedder standardudgaven og det svarer til en månedspris på ca. 112 kroner i danske kroner og øhm, for alt det iCam kan, kan er det altså meget billigt det her. Vi skal lige kigge på nogle af funktionerne i standardudgaven. Standardudgaven den øh, kommer med det vi de kalder en komplet live studio pakke. og øh, det vil sige at når I betaler for den så er der ikke noget vandmærke der står ikke i iCam nede i hjørnet øh, på skærmen ligesom der går i prøveversionen, og det skal jeg lige sige, at det vandmærke kan man ikke fjerne, men man har adgang til 14 dages gratis øh, prøvetid på øh, iCam Live-pro, så det burde ikke være noget problem. Øh, der er også plads til, at du kan øh, lave dine egne overlays, du kan lave din egen branding, dine egne rammer, ligesom som øh, der er vist her, øh, er også en mulighed. Øh, og så er der det, der hedder screen sharing øh, med øh, Picture in Picture. Og det er screen det var det jeg brugte lige før, hvor jeg præsenterede, at jeg får, øh, hvordan man installerer programmet øh, direkte i en øh, browser. Så det er derfra, hvor det kommer. Screen sharing, øh, det er noget vi kender fra øh, Zoom blandt andet også. Det virker sådan set på samme måde, du deler din skærm øh, med de serier du har, og så kan du vise et udsnit af skærmen, eller hele skærmen, alt efter hvad du vil, eller du kan sætte det ind i en ramme i noget grafik. Uh, der er automatisk uh, uh, høj optagelser, som står her. Uh, der bliver uh, optaget i uh, høj kvalitet, og det er enten uh, 1080 uh, eller eller år uh, som uh, bliver brugt. Man kan komme ud for, at man streamer til nogle steder, for eksempel Facebook, der ikke accepterer andet end op til den almindelige HDR. Det er det, der hedder 720p. Så nedskalerer uh, uh, ICAM automatisk, men det er normalt. Uh, hvad hedder det 1080, den kører i her? Så billedkvaliteten den er i hvert fald i orden, og det er HD, der kommer ud af det her. Så er der mulighed for at kommentere direkte på en stream. Hvis øh, man sidder i en livestream på f.eks. Facebook, øh, og der er øh, nogen, der kommenterer på ens live, ja, så dukker det op i siden i det, der hedder Comments. Og, øh, eller kommentarreaktioner. Comment and reactions hedder det på engelsk, og det kommer vi tilbage til i en senere video, så I kan se, hvordan det også fungerer. Men øh, der kan man altså se øh, de kommentarer, der kommer ind, og så kan man også selv svare på dem her, eller man kan have en til at hjælpe sig, der svarer på dem, mens man selv laver øh, selve liveudsendelsen. Der er uendelige muligheder i alt det her. Der kan egentlig menteres webwidgets uh, i det, der hedder overlays, og det er altså en ramme, eller et billede, eller et lag, man lægger ovenpå. Uh, dem, der har arbejdet med Photoshop, de ved nok uh, en lille smule om, hvad det her, eller meget mere, end jeg gør, om hvad det her det handler om. Men uh, i iCam kan jeg bruge det, der hedder overlays, og også det, der hedder webvidget overlays, og det kan jeg få uh, til for nogle funktioner. Blandt andet, hvis man har en uh, livestreaming, og man er over 500 subscribers på sin kanal, så kan man lave det, der hedder en pop-up i sådan en vip budget Hver eneste gang, der er en, der donerer et eller andet beløb til kanalen, eller bliver medlem, så popper der en figur op, eller en lyd, eller noget sjovt tekst på skærmen, og forsvinder igen. Det er blandt andet det, man kan bruge et web budget til. Og så har man også adgang i det her, til det, der hedder green screen. Og green screen, det er jo hvor man kan lave en baggrund, hvor man kan sætte hvad som helst ind, hvis man får det belyst og sat rigtigt op. Det kan godt drille, men funktionen er inkluderet i det her, og det er faktisk rigtig smart, især hvis man øh, har en, en rodet baggrund, øh, og man gerne vil selv bestemme, hvad der er i baggrunden, så kan det lade altså sig gøre ved hjælp af green screen. Og nu siger de, at det er greenscreen, screen, og det er det, der står her. Øh, dem, der måske kan huske det i gamle dage, for det er, da de lavede. Øh, vævesigterne med Henrik Voldborg i sin tid, der var det en bluescreen, de brugte, og blue screen kan også godt bruges her, og man kan vælge, om det skal være enten green eller blue screen, der skal anvendes. Man skal bare huske, at den farve, man vælger, den farve tøj, eller hvad man nu har på, af briller, eller hvad det kan være, må ikke være enten grøn eller blå, alt efter hvad for noget, man vælger, hvilken en af indstillingerne, man vælger her. Så det var en hurtig gennemgang af det, der hedder priser og øh, funktioner på iCam Standard. Så er vi kommet til den øh, professionelle udgave af iCam, og den løber vi også lige igennem her. Øh, der er øh, en øh, pro-version, der hedder 40 dollars om måneden, og hvis vi regner det om, så er det 280 kroner om måneden for pro-versionen. Øh, og det er også ret billigt. Uh, man får en uh, mulighed igen her for at få rabat, hvis man betaler for et helt år ad gangen, så giver det uh, 384 uh, dollars, man skal betale forud. Det giver en månedspris i danske kroner på 224 kroner, hvis det er det, man vælger. Uh, og den er uh, spækket med alt, hvad der uh, kan være af det, man kalder pro-funktioner, uh, uh, pro og det kan tage... Uh, din podcast og hvad det nu er til et helt nyt øh, niveau. Der er mange nye ting eller ekstra ting, der kommer oven i det, som vi så lige før. Øh, så uh, provisionen, den indeholder alle de funktioner, vi var igennem før, plus dem her. Og øh, det er alle dem, der var i standardplanen. Det var det, vi så før, øh, er indeholdt. Men nu har man også adgang til det, som iCam kalder live interview. Og øh, der kan man øh, interviewe... Øh, jeg mener, det er op til otte gæster, der er plads til i øjeblikket. Hvis man streamer live, kan man ligesom i Zoom invitere gæster ind og få dem placeret i et vindue, eller der er plads til, jeg mener, det er 8, på skærmen på en gang i det, der hedder ICAM Live Interview. Så er der også det, der hedder Virtual Mic og Virtual Webcam. Og hvis man anvender det, der hedder et Virtual Cam, det er det, som jeg bruger, når jeg blandt andet er med i Zoom-møder, hvor jeg bruger ICAM e til at sende et signal over i øh, Zoom. Så det er det billede fra ICAM, e der bliver vist i Zoom, og ikke det, der kommer fra mit webcam. Øh, og det vil altså sige, at øh, når man laver det med det, der hedder et øh, virtual cam, så opfatter Zoom det som et øh, ekstra kamera. Det er ikke et kamera. Det er det, der bliver optaget af iCam, Men Zoom og andre programmer opfatter det som et kamera, og derfor kan man vælge det og vise det med alt det grafik, som vi nu viser. Det er egentlig det, der er hele hemmeligheden bag ved, at man kan vise alt det grafik her i en zoom præsentation blandt andet. Og så er der det, der hedder Virtual Mic, og systemet er det samme her. Man kan oprette en mikrofon. Øh, og den er også virtuel, det vil sige, at øh, Zoom, øh, Meet, øh, eller hvad det nu er, man bruger, også andre programmer, hvor man kan øh, gøre brug af det her, øh, det vil opfatte øh, mikrofonen, det der hedder Virtual Mic, så kommer lyden også fra iCam. E Men lyden er et øh, punkt helt for sig selv, og alt efter hvad det er for en opsætning og hvad det er for noget udstyr, man bruger, så skal man til at arbejde lidt med det for at finde ud af, hvad det er, der virker bedst fordi der er noget med, hvis det er med interview og alt muligt, man bruger, så skal alle kunne høre, hvad alle siger, når der er åbent, som ligesom hvis man er på et møde på på Zoom. Og i Zoom er det faktisk mere vigtigt, hvis der også bliver afspillet en video, så skal dem, der ser videoen, eller dem, der er på mødet, de skal både kunne se videoen og høre lyden, samtidig med, at alle kan høre hinanden og snakke sammen. Det øh, bliver en lille smule nemmere at have med at gøre, når man bruger Virtual Mic, men alligevel så løser det ikke hele problemet. Det kommer lidt an på den opsætning, man har. Men øh, funktionen er altså indbygget i iCam Pro. Og hvis man øh, abonnerer på øh, den professionelle udgave af øh, iCam Live, så øh, har man også adgang til 4K-streaming. Med 4K streaming, så opber man den lige med en, en, en lille kvalitet opad, han har sagt, øh, fra det øh, fulde HD til 4K. Men 4K, det kræver meget at for det første af maskinen, det kræver meget af din internetforbindelse, at der er stabilitet, og det skal i hvert fald være en kablet forbindelse, så at man kan holde det hele øh, på et højt niveau med hastigheder blandt andet, for at få det her til at køre uden problemer. Men 4K, det skal dit kamera også være. Så hvis dit kamera ikke kan sende 4K ud, så giver det ikke nogen mening at bruge indstillingen. Det kan du godt, så bruger den 4K til det hele, og du sender det ud. Men det bruger en masse kraft på maskinen, og det bruger en masse internet. Og der er noget igen med lyd og billeder, man skal have til at passe sammen, det kan godt kan drille her. Så der er ingen grund til at bruge 4K, hvis man ikke har et kamera i 4K. Men har man et kamera i 4K, kan man naturligvis bruge det. Hvis man øh, øh, hvis man har båndbredde og øh, maskinkraft nok. Så er der øh, live video monitoring øh, to any display. Øh, og det vil sige, at hvis man har mere end én skærm på, eller hvis man har en teleprompter med en indbygget skærm, hvor der kan vises spillet på øh, skærmen. For eksempel Elgatus, den nye øh, teleprompter. Ja, så kan man få vist det her direkte på sin skærm. Og det er altså en lille smule smart, øh, hvis du spørger mig. Øh, og, og der øh, kan man så se det program, der bliver sendt ud. Så øh, hvis man sidder og laver et program, så sidder man med en masse øh, ting på sin skærm, som jeg også kommer tilbage til. Jeg skal nok vise jer, hvordan det ser ud, og hvordan I indstiller alt det her øh, i nogle senere øh, kurser her. Men det bliver altså. Øh, vist på en skærm det som bliver sendt ud til dem der sidder og kigger på det, så I kan se hvad det endelige signal, hvordan det ser ud, det som alle andre de modtager, det er en lille smule smart så er der øh, noget til øh, alle dem der laver øh, videopodcast og podcast øh, det der hedder audio og video recording øh, isoleret og det vil sige at man kan op til fire forskellige kameraer øh, fire forskellige mikrofoner der kan man vælge hvilken lyd, der skal hvorhen. hen. Selvfølgelig laver man en video og en podcast, hvor alt det går i, men man kan og hvor signalet kommer ud, så alle kan høre alle og alt det der. Men man kan isolere alle de her video- og øh, lydfiler, så man kan behandle dem i et program bagefter. Hvis man skal bruge noget til noget mix, så har det sat sammen på en anden måde. Så har man adgang til alle billedfiler alle fire deltagere, hvis det er maksimum deltagere så har man adgang til både alle deres øh, lydfiler og alle deres øh, videofiler. Og så kan man så sætte det sammen, som man gerne vil. Man kan bruge lydsiden til en podcast, øh, samtidig med at man laver video-podcast, og sender det ud begge steder, eller to forskellige steder. Det øh, giver uanede øh, muligheder, det her. Så er der også mulighed for det, der hedder Audio øh, Monitor Output, og det er øh, en lille smule... Øh, Smart også, så man kan høre sig selv, uh, han har sagt, og eller andre, de ikke kan høre echo og alt muligt, uh, Andet, der kan gå ind og, og drille. Så ved Audio Monitor Output, der kan I uh, få lyden ud igennem nogle eksterne højtalere, eller ud igennem nogle hovedtelefoner, som man har på. Hvis man har hovedtelefoner på, og man bruger Audio Monitor Output, så vil der ikke være eko eller noget på det, der kommer ud. Uh, indbygget i ICAM er der også noget, der hedder uh, use-echo-cancellation, uh, hvor man kan annullere echo, eller få det til at forsvinde i hvert fald, så det ikke er der. Uh, og det echo opstår, hvis uh, man sidder ved en computer, der er lyd på, og mikrofonen den, uh, optager den lyd og sender den ud igen. Så er det, der kommer rumgang eller echo på, alt efter uh, hvordan systemerne er sat op. Men øh, det er ikke til at have med at gøre, og det lyder <laughs> ikke ret godt øh, for dem, der sidder og kan høre det i den anden ende. Så øh, det er ikke en god idé øh, øh, at køre med højttaleren tændt, med mindre at man har øh, det der, øh, den funktion, der hedder Use Echo sin slået til. Det har noget med lydindstillingerne at gøre. Vi var lige kort inde på den i går, øh, men jeg kommer også tilbage til i en senere video, hvordan øh, det her det virker, og hvor det er, at I skal sætte krydset hen, både i indstillinger og under den lille lydkontrol, I har ude på uh, selve skrivebordet i iCam e her. Så er det det, der hedder Real Time Bandwidth Stats, uh, og det viser helt nøjagtigt, når I vil lave en stream. Hvis I vil lave en livestream, og vi vil sende til uh, mere end en destination, for eksempel Facebook og Instagram uh, og YouTube samtidig, og så jeres internetforbindelse, den ikke er kraftig nok, Øh, hvis øh, ikke, internetforbindelsen ikke er kraftig nok, så vil I simpelthen ikke sende det, og den kan ikke starte streamen. I får at vide, at I skal optimere jeres forbindelse. Måske at et kabel på, hvis det er fordi, der er for lidt, på grund af at det er wifi I bruger. Øh, det kan man forsøge, men man kan se, øh, inden man starter sin stream, så kan man se, øh, hvor meget båndbredde, som en stream den vil bruge, alt efter om det er 4K, øh, om det er fuld HD eller hvad det er, og hvor mange streams man vil lave samtidig. Øh, den fortæller øh, hurtigt, og man kan se det inde i indstillingerne, øh, der popper den op. Øh, den viste jeg også, i, øh, hvis I har set den video med præsentationen, øh, hvor vi gik alle øh, indstillingerne igennem øh, de basale indstillinger af iCam. Uh, der er den inde, hvor man kan se, hvad det er for en båndbredde, man bruger. Man kan lynhurtigt se og føle, hvis det ikke kan lade sig gøre i hvert fald. Og så er der det, der hedder VIP tech Support, Og der vil jeg så sige, at uh, i den forbindelse, at ICAM er nok nogle af de hurtigste til at svare på henvendelser. Hvis der er nogen, der har et problem, man er stødt ind i en et eller andet, uh, man ikke kan løse, eller ja, der er opstået en fejl eller et eller andet i den stil, så skriver man til deres support, og de er lynende hurtige til at svare, og de prøver alt hvad de kan i højere tempo, end man er vant til andre steder fra med kundeservice og løse det problem du sidder med. Så det bruger man meget, det der hedder VIP tech support. Og den der tech support, den er også mulig at få kontakt med i en udvidet version på Facebook, der har de to grupper, en for beta og en for den almindelige uh, ICAM-udgave. Og alt efter hvilken version man sidder ved, så kan man stille spørgsmål, og man kan også uh, uh, anmelde en fejl. Hvis man er i beta-gruppen, så kan man anmelde en fejl i det beta-software, man er ved. Er det i den anden gruppe, hvor det er den almindelige version, man sidder i, så melder man sig ind i den gruppe. Og har man et problem, så skriver man i Facebook-gruppen, hvad et problem det er. Så prøver folk at hjælpe hinanden, og der sidder også nogen fra ICAM, der prøver at hjælpe derinde. Hvis de ikke kan løse problemet, så henviser de med det samme til supporten. Og så laver man det, der hedder en support-ticket øh, direkte hos øh, vip øh, tech support på Facebook. Øh, men øh, hvis man ikke får det lavet der, så kan man altså sende en e-mail til dem. Og nogle gange vil de også bede om at få en fil med, og den fil den kan man finde øh, ind under den der, øh, det menupunkt, der hedder ICAM Live Beta, oppe i venstre hjørne. Det vender vi også tilbage til. Der er så mange ting, og vi er kun lige begyndt i det her. Øh, så øh, alle vil nok øh, finde ud af, når vi kommer frem, at øh, prisen på det her, det er faktisk ret billigt. Og hvem står så egentlig bag ved det her IKM? Ja, det gør to øh, tvillinger. Øh, man skulle ikke tro, de var ret gamle, det ser ikke sådan ud. Øh, men øh, det er de faktisk. Øh, det har eksisteret øh, langt tilbage. Øh, I starten af 2000 begyndte de med det her. Øh, og helt tilbage i hvert fald til 2010 har jeg prøvet at se, om jeg kan følge dem tilbage. Øh, de startede under en andet navn, så det lavet om til det, der hedder IKM. Det er stadigvæk de to. Øh, Trillinger her, kender Glenn, der står øh, bag det, og det er også øh, de to, der faktisk øh, en gang imellem svarer, hvis I har spørgsmål ind i supporten, eller i øh, på VIP-siden, de er der selv, og man kan skrive direkte til dem, de svarer også direkte, og hvis man har et spørgsmål, eller et eller andet, man tror, man skal snakke med en af de to om, ja, så kan man øh, stille spørgsmål direkte til dem, og de svarer også øh, derinde, men de har en masse gode hjælpere, og vi sidder i en masse gruppe eller en masse mennesker i de to grupper som øh, har brugt ICAM i for lige nu og indtil rigtig mange år og alle prøver at hjælpe hinanden og er der noget der går i øh, baglås, så øh, prøver at kende og kender og se om de kan løse øh, problemet meget hurtigt, og hvis der sker et eller andet, så det hele ikke er, der er samtidig, at der er nogen, der har været udsat, fordi de lige pludselig ikke kan bruge noget som helst, og der, der opstår en fejl, de får den løst meget hurtigt i forhold til, hvad man ellers er vant til. Og så holder de hver, hver måned cirka, der holder de en Teams live på deres YouTube-kanal, hvor man kan snakke med dem, stille spørgsmål og få svar og hvor de præsenterer de nye ting, der kommer til at ske i eCamp. Så der er masser af mulighed for at følge med i dem her. Og de har noget, der hedder eCamp øh, Fame, kalder man det. Øh, det er en stor familie næsten at være medlem af, øh, af det her. Det er en fantastisk øh, følelse, kan man sige. Alt er positivt, der er ikke rigtig nogen, der er negativ i det her. Øh, alle prøver at hjælpe hinanden, og alle sidder og bruger det samme program. Og hvorfor ikke prøve at få det bedste ud af det? Og øh, der er en del øh, at hente, hvis man forstår en, ja, en lille smule engelsk, så er der en del øh, tips og tricks at hente ved nogle af dem, der laver øh, ting øh, på YouTube øh, på engelsk. Det kan jeg også vende tilbage til, men der er altså nogen, der virkelig kan lave grafik, der virkelig kan få det her til at spille sammen. Øh, jeg fortæller øh, i øh, de her undervisningsvideoer, hvordan det grundlæggende skal bruges, og prøve at, at bygge det ud lige så hurtigt, som jeg får det lært os. Men der er simpelthen så mange ting efterhånden i det her. Det er et øh, rigtig godt, avanceret og let anvendeligt program for alle, vil jeg sige. Og det er altså de to gutter her, kender Glenn. Det er dem, der står bag det. Og jeg synes, det er et fantastisk øh, team. Det er nogle øh, friske øh, mennesker. De er lige ud af landvejen. Der er ikke noget øh, med dem. Øh, jeg tror ikke, at der er nogen, der tænker på, om de er direktør eller den anden er under eller overdirektør. Det er vist bare om at få det her til at køre, og så har de hver deres øh, område, de sidder og arbejder med. Øh, og derfor øh, får de det til at gå op i en højere enhed, og så kommer der hele tiden nye versioner, nye øh, funktioner bliver øh, lagt ud, øh, så man kan downloade dem. Og øh, i perioder, især dem, der er med i deres beta-program, de har meget travlt. Og selvom de kører beta, så er det næsten utroligt at sige det, men det er meget sjældent, at de har fejl i deres beta. Der er fejl. Der er også nogen, der opdager, at der sker noget, der ikke burde ske, eller der virker mærkeligt. Det vender man tilbage til i den gruppe, så hvis man er med i deres beta-program, og så bliver det løst næsten hurtigere, end man kan nå at sove. Så det, det, bliver, det bliver lavet ret hurtigt, og der er ikke nogen, der har problemer i det her. Jeg synes, det er fantastisk. Og så er vi tilbage igen her øh, ved øh, dem, der skal betale en gang om året for pro-versionen, Det er altså billigt, hvis man øh, vil betale for et år, så får man øh, alle de rabattsatser, der er så det er op til øh, 20% rabat, øh, man kan få. Så det er 20%, man sparer 384 øh, dollars for et år. Øhm, lige omkring 2800 kroner mener det var, da vi kiggede på det før. Øh, så øh, der er overhovedet ikke noget at sige til det. Her kan man så sammenligne de to ting, standard eller pro eller standard og brug. Det er en øh, hurtig liste, hvor man lige kan se her, øh, hvad det er, øh, de forskellige pakker indeholder. Men den komplette live studiepakke, det er standarden. Det er alt det, du får. Og hvis du vælger pro-versionen, så får du også alt det, der står i kolonnen til højre, som vi gik igennem lige før. Og det giver dig altså adgang til en 14-dages gratis prøvetid. Alt det her, du kan få 14 dage, hvor du kan få lov til at prøve øh, øh, pro-versionen i de 14 dage. Øh, der får du ikke det med, hvor du kan fjerne her reklameskiltet, der vil komme til at stå i ned i hjørnet men alle pro funktionerne er tilgængelige, og det synes jeg er meget godt gået af dem her, at de giver adgang til alle de funktioner, som man gerne vil bruge og prøve af. Så det kan man her i 14 dage på iCam Live Pro, hvis man bruger den, det link, der er her, så får man 14 dages gratis prøve. når du prøvetiden er udløbet, så får man en mail, hvor man bliver bedt om enten at fortsætte, eller så lukker de ned for det. Så sådan er det så enkelt. Det var alt, hvad jeg havde om ICAM i denne omgang. Det her det var lidt om installationen. Hvad det kan. Priser. Pakker. Hvad indeholder de? Og nu skal vi så snart til at videre med, hvad ICAM egentlig kan. Og hvad man kan bruge det til. Så begynder det først at blive rigtig interessant. Det vender jeg tilbage til i den næste video. Men i denne omgang. Og i dag var det installation. Og en gennemgåelse af alle de pakkeløsninger, der er og lidt om firmaet ICAM, og hvordan de arbejder. Og så er der ikke andet at sige end øh, tak for nu. Det her, det var alt for denne gang i denne video. Pas godt på selv derude, så vi ses igen næste gang.